Hej, what the fucker. Har du nogensinde undret dig over, hvorfor vi mennesker har forskellige øjenfarver? Der findes rigtig mange øjenfarver. For eksempel brun, blå, grøn og hassel. Men hvilken en af dem er yderst sjælden? Lad os undersøge det sammen. Nogle øjenfarver kan være ret almindelige at støde ind på i nogle lande, end det er i andre regioner. Det kommer mest an på, hvor man bor. Men hvad er det for et gen, der afgør vores øjenfarve? Din øjenfarve stammer fra et kemisk pigment, som hedder melanin. Det er også den, der giver farven til din hud, hårfarve og endda fregner. På den måde er din øjenfarve blevet bestemt ud af, hvor meget melanin der er i din iris. Iris er en del af øjet, som bestemmer, hvilken farve en person har. Men ikke nok med det, så spiller lys også en stor rolle, når det kommer til, hvilken øjenfarve du har. Hvis man deler øjenfarver op i to kategorier, så er der lyse farver og mørke farver. Det kan fx være brun, hasselfarve, grøn og blå. Brune øjne har mest melanin i sig, og det er det mest almindelige øjenfarve, man kan støde ind på i dag. Halvdelen af verdens befolkning har brune øjne. Den blå farve er meget mere sjælden at opnå. 8% af verdens befolkning har blå øjne, og det er fordi blå har mindst melanin i sig. Hasselfarve er lidt lysere end brune øjne. De har mere et gult eller grønt skær. 5% af verdens befolkning har hasselfarvede øjne. Dine gener spiller ofte en stor rolle i, hvor lys eller mørke din øjenfarve er. Jo mere melanin du har i dine øjne, jo mørkere er de. Og jo mindre melanin du har i dine øjne, jo lysere er de. Men okay, så er spørgsmålet bare, hvilken øjenfarve er mest sjælden? En af de sjældne øjenfarver er gul. Mindre end 5% af verdens befolkning har gule øjne. Selvom det er en sjælden øjenfarve, så er den ret almindelig at støde ind på i nogle geografiske områder. Det kan f.eks. være i Sydamerika eller i Asien. Farven kan variere fra lys til mørkegul. Forskere mener, at man kan få gul øjenfarve af et kemisk pigment kaldt liprokrom. Og man kan også se farven hos ugle, katte og ulve. Grøn øjenfarve kan variere alt fra olivengrøn til lysegrøn. Man kan støde ind i den farve i nogle dele af Centraleuropa og Vestasien. Selvom mange mennesker kan have grønne øjne, så er de ret sjældne at opnå. Kun 2% af verdens befolkning har grønne øjne. Så hvis du har grønne øjne, tillykke, du har en af de sjældne øjenfarver. Dyr såsom puma eller en ugle har også grønne øjne. Grå kan være en meget sjælden øjenfarve og ret unik at have. Man kan støde ind på folk med grå øjenfarve i Østeuropa. Forskere mener, at grå øjenfarve stammer fra den blå, fordi de har begge to mindst melanin i sig. Mørkebrune øjne kan skyldes en overproducering af melanin, som giver den mørke og sorte skær. Du har sikkert på et eller andet tidspunkt i dit liv stødt ind på et menneske eller et dyr med to forskellige øjenfarver. Det kaldes for heterokromia. Det er et gen, der forårsager forskellige farvede øjne. Der findes rigtig mange variationer og mix af heterokromia. Og derfor er det også den mest sjældne øjenfarve, man kan have. Dyr såsom katte og hunde kan også have heterokromia. Hvilken øjenfarve har du? Læg dit svar i kommentarfeltet, og tak fordi du så med.